Altså jeg vil sige, det bedste jeg nogensinde har gjort, det var at jeg ledte efter penge til mit projekt i 1,5 år. Indtil at jeg tog det valg at sige, jeg er nødt til at finde en businessmodel, hvor jeg kan tjene penge med det samme, så jeg kan betale for mit projekt. Jeg kan betale mine regninger. Og der er et nyt term, der hedder bootstrapping, som kan lyde lidt sjovt, men det er i princippet at starte et projekt eller en virksomhed fra zero budget. Og det var det, vi gjorde med bogen. Så vi fandt en businessmodel, hvor vi faktisk kunne få penge ind direkte fra nogle deltagere, men også fra forskellige sponsorer. Så da vi havde lavet bogen, der havde vi plus på konto. Og jeg tror, at når du har det, så tror jeg, at det med at starte en virksomhed er altid svært, fordi du næsten altid i starten skylder penge. Så mit bedste råd vil være at se, hvor hurtigt du kan lave turnover. Altså, lad være med at starte ting, som hvis du mister det, så er du nærmest bankerot. Start i de små og sige, altså, hvis jeg gør det her, hvordan kan jeg tjene penge på det på en eller anden måde. Så det vil være mit bedste råd. Der er et saying i Berlin, der siger, don't try to be the new Facebook, try to be Mustafas Gemüsequark. And det er faktisk et råd, der er givet til alle de iværksættere, der tror, at de skal lave en ny Facebook eller skal lave en ny Google. At prøve på at tænke lidt som Mustafa, som er en af de kendteste kebab-steder i Berlin, vil gøre. At prøve på at tjene penge på de produkter, eller services fra dag i dag. Og det er også det bedste, som er sket for mig, dengang jeg tog beslutningen om, at jeg ikke længere ville søge efter andres penge, men jeg ville i princippet at jeg kunne kreere noget turnover ideen fra dag i dag. Og det gjorde en stor forskel, og det gør også, at du får et helt andet forhold til det at lave forretning. At du lige pludselig føler, at du faktisk kan tjene penge med det samme. Så det er, at du også skal holde dig selv i live i forhåbentlig længere tid.